Hej, Jonas fra LEDeksperten.dk. I den her video der vil jeg lige vise dig vores LED-strips til 230 volt, som er egnet til montering indendørs, sådan set som primær belysning i dit hjem. Normalt ved 230 volt LED-strips, så er det ikke anvendeligt til den almindelige belysning i hjemmet. Og det er det simpelthen ikke, fordi at der er flikker på LED-strippen, og det betyder, at det typisk kun kører med de der omkring 50 til 60 Hz, som gør, at det flikker, og det ser man specielt, når man bruger sin mobiltelefon. Med den nye strip, vi langt om længe har fået her, der har vi fået en strip, som også er lidt tykkere i det. Der er absolut ikke nogen tvivl om, at det her det er lækkert. Det er sindssygt lækker strips. Altså, coatingen på det her det er fantastisk. Den er IP66. Det behøver den jo ikke at være, når det er indendørs, men alligevel så behøver den jo at være det, fordi at det er en 230 volt strip, så vi må ikke kunne komme til den på nogen som helst måde, så kan man jo forstå det. Strippen den kommer i enten 5 meter eller i en 10 meter rulle, og så kan du så klippe det af, som du nu ikke skal bruge. Den fås ikke i 1 meter, 2 meter og så fremdeles, ligesom alle de andre strips vi har i 230 volt, men det kan købes i en 5 meter og i en 10 meter rulle. Der følger endestykker med, så hvis der du ønsker at klippe noget af og tilpasse din installation, så kan du selvfølgelig gøre det, og så bruge endestykkerne, der følger med, til at sætte på. Og så anbefaler vi selvfølgelig noget elektroniklim, altså eventuelt noget silikonlim, der er beregnet til elektronik, som du lige prøver i endestykket, når det er, at du limer det på strippen, sådan at man ikke kan pille det af igen. Men jeg er nødt til at sige, at hvis det er en primær installation, så skal din elektriker selvfølgelig lave det, og så ved han præcis, hvad der skal gøres, eller han eller hun præcis, hvad der skal gøres, for at få strippen til at være, så du ikke kan forstå det. Strippen leveres ikke med den her lille stumpledning her. Nej, det her det er en vareprøve, vi har fået hjem, for at simpelthen kunne godkende, at strippen også overholder de betingelser, den skal. Så strippen leveres med en 2 meter ledning, som er klar til at installere i et lampeudtag eller i en membrandåse, eller hvad du nu ellers vil. Den kommer uden stik til stikkontakten, så ønsker du at sætte den direkte i din stikkontakt, skal du lige selv fremskaffe et handstik, altså en stikprop med ben til stikkontakten, for den leveres simpelthen uden. Men strippen her, den er fantastisk. Den har en rar værdi på 90, altså en farvegengivelse på 90, er udmålt til, jeg tror det er 92-93. Så er den i 3000 Kelvin klar varm hvid. Og den er ikke kunstig hvid, fordi vi har den høje farvegengivelse, så den giver den helt rigtige farve på de 3000 Kelvin. Fantastisk strips. Så tænker du, ja, men kan jeg så tilslutte den noget lysdæmper? Ja, det kan du. Det eneste kræver, det er bare den lysdæmper, du bruger til at tilslutte med. Den har en 0-indgang og en faseindgang, og det samme med en 0-udgang og en faseudgang, så den cutter strømmen fuldstændig. Du kan ikke bruge lysdæmper, hvor du kun har en fase ind og en fase ud, og 0 går igennem. Det kan ikke lade sig gøre. Du skal fase 0 med ind og med ud af lysdæmperen, før de virker ordentligt. Men til gengæld så dæmper den så også fantastisk fint. Så et super lækkert strip. Og taget i betragtning af, at du ikke skal bruge driver og controller og alt muligt andet lir, så er prisen også fantastisk på det. Vi synes faktisk, at det er et super godt scoop. Den har selvfølgelig 3M-tape på bagsiden, og her der snakker vi altså den originale 3M-tape, der sidder på bagsiden. Så når du monterer den her, så anbefaler vi selvfølgelig stadig, at du monterer den på noget metal eller i en aluprofil, så den kan aflede varmen. Den klister ikke særlig godt stadigvæk på vægge og lofter og træ og alt sådan noget der, så altså lad være med det. Anbefalet er, at du monterer den på noget, som afleder varmen, for eksempel aluminium er fantastisk til det, eller så brug noget fladjern, noget metal. Som udgangspunkt, så bruger vi altid her aluminium, som vi også sælger i forskellige typer aluprofiler til de her typer LED-strips her. Vær opmærksom på bredden på strippen her, i forhold til, hvis du vælger en aluprofil. Ellers så spørger du bare os, så hjælper vi dig rigtig gerne videre. Jamen, hvad er der ellers at fortælle? Strippen kan klippes for cirka hver 16 cm.
Så det er ikke noget med, at du kan klippe den for hver 5. eller hver 10. Nej, den hedder 16,6, så vidt jeg husker. Så det er sådan lidt atypisk, men det er fordi, der sidder nogle andre komponenter i støben, netop for at kunne få den til at blive flicker-free. Du kan heller ikke købe nye tilslutningsstykker eller noget som helst, vinkelstykker eller noget, fordi det findes simpelthen ikke. For at opretholde den flicker-free funktion i strippen, så er vi simpelthen nødt til at lave den sådan, at den er ready to go. Det vil sige, at den kommer komplet klar. Du kan klippe af med det, du ikke ønsker at bruge i den oplyste længde, og så følge det. Og der, hvor du skal klippe, det er her, hvor der er anvist lodører på strippen. Det er der, hvor man simpelthen kan klippe den. Det vigtige, det er, at du ikke prøver på at tilslutte den med alt muligt andet, fordi så ødelægger du simpelthen den her funktion med, at den ikke længere har den her flicker-free funktion. Fordi en kabel, man sætter på selv, vil være ustabil i forhold til, når den er forudloddet. Så kan du finde ud af at lodde for eksempel, så kunne du måske godt korte den op og lave nogle flere stykker og lodde ledninger og sådan noget på. Men det kræver vist, at du lige får det godkendt, og specielt hvis det er en fast installation, så skal det i hvert fald laves af en autoriseret. Tak fordi du så med her i videoen. Hvis du har spørgsmål til vores nye 230 volt strips her i flicker-free, høj farvegivelse og dæmpbar det hele, så tager du bare fat i os på kundeservice@ledeksperten.dk eller på 71 99 67 68. Så hjælper vi dig gerne videre med dit næste projekt. Tak fordi du så med, og have en lysende dag.